Rejsen til julemandens hus 17. december. Danny vågnede langsomt ved lyden af muntre stemmer. Hun åbnede øjnene og så Matt ligge ved siden af. Hans tøj lå på en stol tæt ved, og han var også svøbt i et varmt tæppe som hendes eget. Et stykke derfra lå Barker og Aquat sammen på en seng. Hun kunne ane Oxene og Pyro på en anden seng. De var alle sammen svøbt i tæpper som hendes. Nå, der er vist en, der er vågnet, lød der en frisk stemme. En lille nisse kom hen til Danny med en varm kop te. Goddag, jeg hedder Haley, sagde han. Det var heldigt, du kom hertil i sidste øjeblik, ellers havde du og dine venner ikke overlevet. Tusind tak, fordi du reddede os, sagde Danny. Jeg var skam ikke alene om det, grinede han. Helt ærligt, det kan jeg da ikke klare selv. Han nikkede over mod en stor gruppe nisser, som stod og snakkede med en, Danny ikke kunne se. Lidt efter kom personen frem i mængden. Nick, du lever! Ja, det gør jeg da, og takket være dig, Danny. Nick sprang hen og gav Danny et ordentligt kram. Danny krammede igen. Vi klarede det, Nick, sagde hun så. Vi nåede til Grønland. Hun holdt inde og så sig om et øjeblik. For det er da Grønland, det her, ikke? Jo, sagde Nick. Du ledte os oven i købet lige til julemandens hus. Danny tog sig et øjebliks tid til at se sig om igen. Julemandens hus. Sådan så det altså ud. De befandt sig i øjeblikket på en form for sovestue. Der var 2 dobbeltsenge og 3 enkeltsenge i rummet, og vægge og gulve og lofter var af mørkt træ. Overalt var der pyntet op til jul med glimmer og krammerhuse, hjerter og stjerner. Danny satte sig vel tilpas og nød sin te. Efter nogle timer var de andre vågnet op, og de sad nu alle sammen med nisserne i en stor stue. Her var der, som i sovesalen, julepynt alle vegne. Henne til højre var der en åbning ud til et køkken, og til venstre var der en lukket dør. Legetøjsmaskine stod der over døren med flotte guldbogstaver. Stuen var meget lys, da der hang en enorm lyskrone lige over de 3 langborde, som stod side om side på gulvet. Julemanden havde mange hjælpere, og de boede her åbenbart alle sammen. Der var også dejligt varmt. Varmen kom fra en stor kamin bagerst i rummet. Med et forstummede alt snakken. En nisse trådte op på det midterste bord. Danny og Matt kunne med det samme se, at her var der tale om en nisse af stor betydning. Han havde en hue på med hvid kvast og en flot højrød kulør. Skjorten var beige, jakken mørkerød, hans bukser var grå med pressefolder, og han var iført sorte laksko. På brystet havde han en række ordener og medaljer hængende, skinnende i lyset fra lysekronen, og navneskiltet i venstre side på jakken fortalte, at denne nisse var ingen ringere end overnissen Julius Krist. Jeg vil gerne starte med at takke Daniela og Mathias for det mod, som de hviskede Nick med det samme. Julius bøjede sig ned et øjeblik, mens Nick hviskede noget i hans øre. Godt, sagde han så og rejste sig op igen. Jeg vil gerne takke Danny og Matt for det mod og den viljestyrke, som de har udvist ved at drage her til julemandens hus. Hele stuen buldrede i klapsalver i et par minutter. Derefter må jeg desværre meddele alle som en, der er til stede, at problemerne langt fra er løst endnu. Han rettede på sit skæg og så på de andre over sine halvbriller for at give ordene ekstra vægt. Der skal stadig laves gaver, og julemanden må vækkes hurtigst muligt. Og så er der også den fordømte nøgle, som vi ikke kan finde. Hvorfor har I ikke lavet noget legetøj nu, brød Matt ind. Det behøver julemanden vel ikke selv at gøre. Tro mig, min dreng, sagde Julius. Vi nisser er specialister i at lave legetøj, men ikke når nøglen, der starter maskinen, er væk. En nøgle til, der er væk, udbrød Matt. Nick puffede ham blidt i siden. Matt, det er den samme nøgle. Nå, hvor smart. Ja, smart, det siger du, fortsatte Julius. Vi skal godt nok ikke bruge skrinet til sovesandet, før julemanden er vågnet, men her står vi den 17. december og har ingen, jeg gentager, ingen julegaver til børnene og ingen julemand til at bringe dem ud. Jeg vil rent officielt sige, at vi har trådt godt og grundigt i grøden.